Jeg har nogle stykker hernede, jeg dropper lidt. Jeg ramte en fucking hårdt igen. Ligger et par stykker her, drenge. Og der er nogen nede i den anden ende af bygningen også. Kom her, Der er afsted. nogen. Der er nogen i den anden ende af bygningen. Jeg fik den ikke. De er stadig to her. De er stadig to Det er her. let, der har Kommer dem. lige om lidt. Det er let, der tager dem. Pas på, dronen. Skyd dronen. Kom her. Bagfra. Bagfra. Ja, bagfra. Okay. I bygningen. Jeg har vitterligt fucking no ammo left. Det her, det er terrible lige. Fuck, jeg er død. Stærkt, Neo. Her. Han pusher. Jeg er fucked på 5 forskellige måder lige nu. For satan, mand. Jeg fik 2. Der kommer flere. Jeg fik den ene. Kæmpe sats. Drop igen. Drop igen. Nice. Armor. Hjælper de hinanden op? Får vi confirm kills? Jeg pusher dem. Ilden kommer. Der er stadig For en. helvede. Der er stadig en. For helvede. Der er stadig- Der er 2. Jeg har dræbt 2. Nej, jeg kommer ind for højre. Han er nede, hvor jeg var. Der er en her. Nej, jeg døde Fik en også. til. Han ligger her. De har en intel case. Okay, vi skal løbe nu, drenge. Vi er nødt til at løbe. Det er dig. Det er op her. Det er op her. De er alle sammen Løb, døde. drenge. Jeg fik dem alle sammen. Sådan. Så er der redeploy på drengen. Kom. Lynhurtigt.